tage en vogn? Så skal vi finde rosiner. Er det en aftale? Så du bare kører afsted, så finder du de der rosiner, ikke også? Okay. Juhu! Du kan godt lige stikke af. Ja. Det er nogle gange lidt frustrerende, men vi har fået sådan en GPS, der gør, at vi kan finde hende igen, hvis det er, at hun skulle finde ud af at stikke af udendørs et sted. Hun går jo ud fra, at vi bare finder hende, det plejer vi jo at gøre. Så hun kan jo slet ikke forstå, når vi kommer sådan helt gispende hen til hende og finder hende fuldstændig panikslagen. Hun synes jo bare, at det er skægt. Den er god. Okay. Skal vi have så meget? Ja! Hallo da. Hej. Ja, mor. Så skal jeg sammen med mor. Ja! Yeah! Kan vi ses i morgen, Vibeke? Hej, Magda. Skal vi så køre ud i bilen og ud og ride? Yeah! Magda, i Føtex, der valgte hun så at tage sit tøj af. Underbukser, bukser, ble, alt er i Føtex. Nå, jamen det har vi også prøvet. Så du kan slå den? Lejerummet i Jensens Bøfhus. Alles. Nej. Jeg kan ligesom føle, hvordan det var. Ja, det var pinligt. Man kan se sådan, panikken spreder sig ved de andre folk, der er i Føtex. Nej, har du set, hvad dit barn gør, for at der styr på hende, ikke også? Det er som om, man bliver mere rolig, jo mere folk kigger. Ja, det stresses lidt i starten, vil jeg sige. Jeg vil sige, tiden arbejder på Ja, det. meget. Ja. Det er lang tid siden, jeg har set dig. Vi kan komme. Hvor er I fede. Flot. Kom nu! Ja! Godt, Magda! Kom så, Kaja. Jeg drømmer bare om, at hun får et lykkeligt liv, at hun er glad. Har nogle venner omkring sig. Det er jo en af de store bekymringer, tænker jeg, når de efterhånden bliver udryddet rundt omkring, om de har nogle venner. Og Magda. Ja. Det er Magda, han kommer. Nå, det var godt nysser. Og nysser, ja.